Det blev anden søndag i advent, og vi er klar til at åbne pakke nummer 2 i vores Tree Scoops adventskalender. Lad os se, hvad der gemmer sig heri. Med den her pakke, der stempler vi ind i sneglefart. Lad os se nærmere på de dele, der er i pakken. I pakken har vi det her stempelsæt med den her meget søde snegl, som kommer i en ret god stor størrelse. Dertil er der en lille blomst og en sommerfugl, og de her 2 stempler, de kan altså stemples ind i det her lille frimærke, og så hører der det her forsendelsesstempel til. Af tekster i pakken, så er der selvfølgelig en lille tekst her, hvor der står snail mail, og så har vi de her 2 tekster på dansk, hvor der står bedre sent end aldrig, beklager sneglefarten. I den her pakke medfølger også en die, som ser således her ud. Det er en form for kortbase die, som er formet som et frimærke. Vi har standset den ud her. Den har ude i kanten sin prik streg, som er meget genkendelig for Tree Scoops. Og der medfølger altså også en inner die, så man kan lave det til en ramme. Den her kortbase die, der passer sneglen selvfølgelig helt perfekt i. I pakken medfølger også en masse smukke designark, som passer virkelig fint til pakkens tema i grønne, lyserøde og gule nuancer, og et virkelig fint illustrationsark her med blomster og blade og et med kuvert. De her ark, de er altså trykt på begge sider og passer eminent til pakken. I vores medlemsunivers er der nu adgang for vores medlemmer til at se vores how-to-guide i, hvordan man farvelægger den her søde snegl. Der er både en guide til at farvelægge med Copic og en guide til at farvelægge med watercolor brushes. Det var adventspakke nummer 2. Husk at se med på vores Go Club blog, hvor vi i 7 dage viser inspiration med pakkens indhold. Derudover så kan alle vores medlemmer nu logge ind i vores medlemsunivers og se de videoer, vi har lavet med pakkens indhold. Tusind tak, fordi I så med. Glædelig anden søndag i advent.